Ja, kom så. Hej, Hej Jonas. jeg hedder Sebastian. Jeg hedder Bjørn, og vi har også Alexander i vores gruppe. Der har du står bag kameraet. Vi vil gerne præsentere det forsøg, vi lavede igennem denne videorapport. Formålet med dette forsøg er at finde ud af, hvad polære og upolære stoffer, hvad de kan opløses i, og derefter kunne konkludere, hvorvidt de er hydrofile eller hydrofobe. Stoffers opløselighed defineres ud fra, hvorvidt det er polært eller ej. Der findes 3 forskellige slags bindinger: kovalent, polær kovalent og ionforbindelser, som også er polære. Hvilke slags bindinger stoffer danner afgøres af forskellen på deres elektronegativitet. For eksempel har stoffet diod en elektronegativitet på 0. Som kan ses på tegningen, går iod ind og deler sine elektroner i yderste skal, og derfor opnår begge atomer en følelse af at have 8 elektroner i yderste skal, som de stræber efter ifølge oktagrammet. Vi har også som eksempel på en polær kovalent binding, og det er med stoffet HCl, altså saltsyre. En polær kovalent binding ligner meget en ren kovalent binding, men da en af stofferne i en polær kovalent binding har en elektronegativitet forskel på over 0,5, så gives en af elektronerne fra det mindre stærke grundstof til det stærkere grundstof. Det ses i saltsyre, hvor kloratomet deler, men giver en elektron hvor hydrogen giver en elektron til klor. Og ja, det er det. Tak. I en ionforbindelse ses det, at det svage atom overgiver sin elektron til det stærkere atom. I ionforbindelser deles der ikke nogen elektroner, da det er sådan, at der kun opstår ionforbindelser, hvis alle atomer har mulighed for at opfylde deres oktetregel uden at dele elektroner. Et stofs opløselighed afgøres ved, om det er domineret af hydrofile eller hydrofobe grupper. Hvis et stof domineres af hydrofile grupper, vil det være let opløseligt i vand og tungt opløseligt i upolære opløsningsmidler. Men hvis det domineres af hydrofobe grupper, vil det være tungt opløseligt i vand og let opløseligt i de upolære opløsningsmidler. Dette ses ved petan, som domineres af hydrofobe grupper, og derfor opløses det ikke i vand, men det opløses i de 2 upolære opløsningsmidler. Sukrose domineres derimod af hydrofile grupper, og derfor er det opløseligt i vand og ikke opløseligt i upolære opløsningsmidler. Det kan derfor siges, at de 2 polære bindinger opløses i de polære opløsningsmidler, og at de upolære bindinger opløses i de upolære opløsningsmidler. Vi har i dette forsøg haft 5 forskellige stoffer: natriumklorid, kobber-2-sulfat, diod, sukrose og pentan, som vi skulle finde ud af, om de var hydrofile eller hydrofobe. Dette gjorde vi ved at tage en spatelspids fra hvert af de 5 forskellige stoffer og placere det i en brønd. Vi placerede derpå brøndene ned med prøverne fra de 5 forskellige stoffer på en række i brøndpladen. Vi gentog dette yderligere 2 gange og placerede brøndene i 2 nye rækker. Nu havde vi 3 rækker med 5 brønde i hver med 5 forskellige stoffer. Vi dryppede derpå 1 ml vand med en pipette i alle brøndene i første række. Vi gentog denne proces i næste række med etanol i stedet for vand, og i den sidste række med heptan. Vi kiggede derpå på prøverne og noterede, hvorvidt de var blevet opløst. Natrium er blevet opløst i vand, da det er polært. Kobbersulfat er også blevet opløst i vand, da det er polært. Diod opløses ikke i vand, da det derimod er upolært og diod opløses ikke i vand, da det er upolært. Det opløses derimod de upolære opløsningsmidler. Sukrose opløses i vand, da det er molekyler, som domineres af hydrofile grupper. Frityrfedt opløses i de upolære opløsningsmidler, da det er molekyler, som domineres af de hydrofobe grupper. Pentan opløses i de upolære opløsningsmidler, da det er molekyler, som domineres af de hydrofobe grupper. Tak. Okay. Vores forsøg, det gik som forventet, men hvis vi havde lavet nogle fejl, så de fejlkilder, som der kunne have været, det kunne have for eksempel været, at vi havde lagt for meget af stoffet i forhold til opløsningsmidlet, så opløsningsmidlet var blevet mættet, før det havde nået at opløse alt stoffet. Og enten det, eller også så kunne vi have bare, ikke givet det nok tid til at opløse sig, eller ikke have rystet det nok. Ud fra dette forsøg konkluderer, at vores teori om hydrofile dominerende stoffer godt kan opløses i vand, fordi de indeholder OH, CO eller NH-bindinger,
og at hydrofobe dominerende stoffer kan opløses i upolære opløsninger som etanol og heptan, fordi det ikke indeholder nogle af disse. Da vores forsøg gik som forventet, kan vi så konkludere, at vores teori passer overens med virkeligheden.